Kære Stornoider, velkommen til Pølsekrogen og den savnomspundne sidste søndag i august kl. 12. Reunion. Hjertelig velkommen, og først nogle praktiske bemærkninger på vegne af verden. Bo, det er sådan i år, vi har fået sat en deltagerliste op herover ved øludskænkningen, og det er sådan, at det er en stregeregning, hvor man sætter streger, hver gang man tager et eller andet, enten øl eller for pølser. Fælles pris for en øl koster 30, og en pølse koster også 30, så kan man huske det. Vi har jo alle sammen kommet lidt op i årene, så vi kan ikke helt huske det. Så det er det, der hedder en Alzheimer-prisliste. 30 kroner! Ja. Og så er der kun en lille ting til slut. Husk at lige kigge på, hvor meget man har konsumeret, inden man går, så man betaler ude i baren, inden man går til Bo. Bortset fra det, så skal vi hygge os, og vi har bestilt dejligt vejr, og vi har også bestilt noget musik. Det er Systombers, der igen kommer fra systemafdelingen. Og spiller. Ja. Og som sædvanligt er Kamelpester Knud Albrechtsen. Og i år har vi fået en ny bassist med. Det er Jørgen Andreasen, der står her. Og jeg plejer jo ellers at spille bas, men jeg er blevet smidt over på sådan en vanddås. Men vi kan bytte lidt en gang imellem, og hvis det bliver for højt, så må I endelig komme og sige til. Så har vi herovre i hjørnet min ældste søn Christoffer Ring på trommer. Han har været med for 3. år nu, så han er snart... Så rigtig hjertelig velkommen. Og vi starter med det legendariske nummer The Sea Jam Blues. Sea Jam Blues. 1, 2, 1, 2, 3.
Sådan. Tak skal I have. Hej, Rode. Ja, vi siger tak. Tusind tak. Hej, Reiner. Hej, hej. Sea Jam Blues, og så kom solen. Ja, det er godt. Skal vi tage en sløv en for hensyn til hjertet? og sådan noget? Vi prøver at slå lidt ned. Tager det roligt. Ja. Ja. Jeg kan ikke høre noget, der ikke passer ind.